Først der titrerer vi noget stærk syre med noget stærk base, og i starten, hvor vi har en masse base og tilføjer lidt syre, der vil pH'en ikke ændre sig, fordi at basen går ind og reagerer med syren og danner vand, som ikke har nogen pH, og derfor så stiger den overhovedet ikke, fordi der stadig er noget syre tilbage, som stadig holder pH'en langt nede. Så til gengæld, når vi har puttet lige så meget stærk base i, som vi har stærk syre, så vil den gå op, så vil de jo selvfølgelig reagere med hinanden 1 til 1, og så vil der jo ikke være noget af begge dele tilbage, så der vil kun være vand, som jo så har pH'en 7, som så vil være vores ekvivalenspunkt. Så når vi kommer mere base i, så vil den til gengæld stige helt op på basens pH, fordi vi jo kun har noget base i, og ikke noget syre tilbage, fordi alt det også har reageret med basen. Og den vil så heller ikke ændre sig, jo mere base vi kommer i, fordi at pH'en værdi ikke ændrer sig, uanset hvor meget base vi har i. Så er der så til gengæld med den svage syre og den stærke base, hvor den i starten stiger svagt, fordi at når den stærke base går ind og reagerer med den svage syre, så bliver det ikke til vand, som har en neutral pH. Det bliver til en korresponderende base hos syren, når den reagerer. Og den er selvfølgelig en højere pH end resten af syren, så derfor vil den gå ind og løfte lidt på pH'en. Til gengæld så når vi når ekvivalenspunktet, hvor vi har opløst al syren, så den vil så ligge over 7, fordi at noget af det base, eller den korresponderende base, som så har været med til det vil så stadig være i det her væske, vi har. Og derfor vil ekvivalenspunktet ligge så lidt højere end 7, hvor den normalt skal ligge. Så hvis vi putter mere base i, vil den gå og lægge sig lige omkring den stærke bases pH, fordi at der er jo ikke mere syre tilbage, som kan tvinge den ned, og derfor så ligger den deroppe af.